I skikkelse af H.C. Andersen har vi i Danmark fostret en af verdens mest berømte forfattere. Det er vi stolte af, og han er en del af vores brand. Vi bruger ham til at markedsføre os over for turister. Men vi har også et billede af H.C. Andersen som en eventyrfortæller for børn, som trods sit geni selv var en smule barnlig og naiv. Andersen er imidlertid ikke en barnlig og naiv fortæller. Han var tværtimod meget velovervejet omkring sit forfatterskab, og det er det, jeg gerne vil prøve at demonstrere her. Han var heller ikke i udpræget grad en børneforfatter. Faktisk har han skrevet inden for et væld af forskellige genrer. Han har skrevet romaner, digte, skuespil, rejseskildringer, selvbiografier og kortprosatekster, som faktisk er svære at genrebestemme. Så langt størstedelen af hans forfatterskab er faktisk ikke møntet på børn. Endvidere er en stor mængde af hans eventyr og historier heller ikke specielt velegnet over for børn, hvis det ikke er decideret uegnet, hvilket faktisk må siges for nogle af dems vedkommende. Og de eventyr, som fungerer som højtlæsning for børn, indeholder uden undtagelse skæve vinkler og elementer, som afviger skarpt fra folkeeventyrets formler. Bare tænk på et af de første eventyr, der indgik i en af de første fortællinger for børn, nemlig Fyrtøjet. Heksen optræder her som en hjælper i forhold til soldaten, som hun sørger for at få en masse penge. Som tak for hun jo hugget hovedet af. Og soldaten er en rendyrket opportunist, ligesom Lille Claus, eller ligesom Klods Hans. Og eventyret, Fyrtøjet, ender jo i realiteten med en veritabel massakre. Så nok får soldaten prinsessen og det sikkert det hele kongerige til slut, men kan man så tale om en happy end, når man ser på, hvad der er gået forud? I det hele taget er der forbavsende få happy ends i H.C. Andersens eventyr, altså dem, man normalt læser højt for børn, og som også fungerer over for børn. Den lille havfrue får ikke nogen prins, og man kan bare tænke på, hvor meget Disney må lave om for at få en vaskeægte Disney-film ud af H.C. Andersens forlæg. Faktisk er der langt flere af de traditionelle eventyrkoder på færde i Disney-filmen. Hyrdinden og skorstensfejeren, de kommer aldrig ud i den hvide verden, for hyrdinden får kolde fødder. Tematikken i et eventyr som Nattergalen må siges at være yderst abstrakt i forhold til et barnligt publikum, og sådan kunne man blive ved. Disse skæve vinkler og elementer, de er helt klart velovervejet fra Andersens side. Han leger med de formler, man forbinder med eventyrgenren. Han udfordrer genrens grænse. Også på en anden vis så vidner Andersens eventyr historie om, at han langt fra er en barnligt og umiddelbart naiv fortæller. Hans eventyr og historie udgør nemlig et hele. Man kan se dem som en samlet komposition. Og bag denne komposition ligger en bevidst og reflekteret kunstnerisk strategi. En såkaldt poetik, altså nogle principper for, hvordan man skriver litteratur. Disse principper har i Andersens tilfælde deres udspring i arabesken, sådan som arabesken blev etableret som en litterær kategori, en litterær æstetisk kategori i den tidlige tyske romantik. Det siger næsten sig selv, at begrebet arabesk er forbundet med den arabiske kultur. Det strenge billedforbud i islam nødvendiggjorde, at man udfandt en abstrakt dekorationskunst, som tog form af slyngede ornamenter. Og man kan se sådan en typisk arabesk udsmykning her, med diverse snørkler og snirkler og gentagelige figurer. Via maverne kom denne her form for dekorationsmåde ind i vores vesteuropæiske kultur, for i barokken og rokokoen at opnå stor udbredelse. Og ikke kun som et rammemæssigt ornament. I meget barok udsmykning så bemægtiger arabesken sig mere og mere af fladen. Og det kan man jo se, hvordan det her gentagelsesprincip i princippet jo er uendeligt. Uendeligt gentageligt. I klassicismen så afviste man derfor arabesken. Klassicismen følger jo efter barok og rokoko. Netop på grund af den her grænseoverskridende karakter. Man fandt den tøjlesløs og ligefrem umoralsk. Netop på grund af den her grænseoverskridende og destabiliserende karakter. Så når vi når frem til romantikken, så havde det romantiske gennembrud i Tyskland faktisk en sådan frontfigur, eller chefideolog, kunne man sige, som hed Friedrich Schlegel.
Og en del af hans opgave, det var jo at positionere den nye romantiske litteratur i forhold til det, der var gået forud, nemlig klassicismen og dens litterære idealer. Og der er det altså, at han tænker, hvad er det så, klassicisterne ikke kan lide? Jamen, det er jo arabesken. Og så haps, så snupper vi den og gør den til sådan en slags overbegreb for den romantiske litteratur. Ovenikøbet bliver arabesken for Schlegel også et billede på selve den produktive og avlende fantasi. Fantasien, som romantikerne jo også ville have til magten. Der er et bestemt sted fra en tekst, Schlegel har skrevet, der hedder Tale om mytologien, som ofte bruges til at illustrere indbegrebet af hans forståelse af arabesken. Her der taler Schlegel om en kunstigt ordnet forvirring og om en indtagende symmetri af modsætninger. Han taler om en evig vekslen mellem entusiasme og ironi. Og han gør gælden af arabesken uden tvivl af den menneskelige fantasis ældste og oprindelige form. Ved således at tildele det vildvoksende og grænseoverskridende en hovedrolle i sin æstetik, der foretager Schlegel en polemisk manøvre, som sagt, mod klassicismen, der i hvert fald som en gestus tager sig ud som et afgørende brud. Men det er jo ikke en opfordring til et spontant amokløb på fantasiens vinger, som han opfordrer til. Forvirringen skal netop være kunstigt ordnet, og entusiasmen skal være modbalanceret af ironi. Romanen bliver for Schlegel den ultimative arabeske genre, eftersom alle andre genrer i romanen kan blande sig med hinanden, og man netop kan opnå sådan en kunstigt ordnet forvirring. Men også eventyret, som jo er fantasiens genre par excellence, bliver en arabesk genre for Schlegel. Og han taler også om proseskitsen, apropos Andersens kortprosestykker, som jeg omtalte, proseskitsen, som netop har karakter af omrids og abstraktion, og derfor appellerer til den meddækkende fantasi hos læseren. Så nøgleord vedrørende det arabeske, det er at digression, altså afviger fra fortællingens slagne vej. Det er vilkårlighed i forhold til begyndelse og slutning. Og det er modsætningernes spændingsfyldte ligevægt og motivisk gentagelse. Altså netop gentagelsesprincippet. Og eventuelt med en tendens mod abstraktion. Så nu vil jeg stille skarp på, hvordan arabesken gestalter sig i H.C. Andersens eventyrhistorie. Faktisk så giver en af Andersens romanfigurer, og det er en jødinde, der hedder Esther, som optræder i romanen At være eller ikke være, hun giver en fortræffelig karakteristik af Andersens arabeske poetik eller eventyræstetik. Og denne her karakteristik ligger faktisk direkte i forlængelse af Schlegel. Schlegel, som jo talte om den her symmetri af modsætninger og om at modbalancere entusiasme ved hjælp af ironi. Og der står, jeg finder, at eventyrdækningen er poesiens mest vidt udstrakte rige. Den når fra oldtids blodrygende grave til den forne, fromme barnligt lejende billedbog. Optager i sig folkedækningen og kunstdækningen. Det med repræsentanten for al poesi, og den, som mægter det, må her i kunne lægge ind det tragiske, det komiske, det naive, ironien og humoret, og har her både den lyriske streng, det barnligt fortællende og naturbeskriverens sprog til sin tjeneste. Og man ser jo, at det naive, det er netop omtalt her som et virkemiddel. Og det er man jo ikke naiv, hvis man gør det. Så det er ikke en barnligt og naivt funderet eventyræstetik, der bliver formuleret her. Tværtimod kan man se, hvordan den er rodfæstet i de her idéer fra den tidlige tyske romantik. Netop i kraft af det her spil mellem modsætninger, som vi finder her. Så Andersen digter altså videre på det her brud med klassicismens æstetik. Og hans eventyr lever i høj grad op til en æstetik af denne her art. Og det skal jeg til slut komme med nogle eksempler på. Men jeg vil også lige fremhæve, at Georg Brandes, som skrev et digterportræt af H.C. Andersen omkring 1870, i det portræt, eller med det portræt, viser, at han er yderst bevidst om den arabeske karakter af Andersens eventyrhistorie. Man kan blandt andet læse følgende. Eventyrene danner et hele, netop et hele, et i mangfoldige radier udstrålende væv, der synes at sige til betragteren, som edderkoppen i Aladdin, betragt mit svage spind, hvor trådene så flette. Hvis det ikke er at bringe alt for meget af skolestøvet ind med i dagligstuen, vil jeg gøre læseren opmærksom på,
at han i et berømt videnskabeligt værk af Sising, Æstetische Forschungen, vil kunne se den hele række af æstetiske modsætningsbegreber med alle deres nuancer, ordnet i en stor stjerne, ganske som Andersen har tænkt sig det for sine eventyrs vedkommende. Og man kan også påpege, at Brandes, for hvem eventyrene jo altså udgør det hele, også bruger det her citat fra Aladdin med fletværk, og det er jo et klart arabesk billede. Brandes taler også netop om denne her symmetri mellem modsætninger. I portrættet fremkommer Brandes endda med en endnu mere umiskendelig tilkendegivelse af, at Andersen har sådan en arabesk eventyr-æstetik. Endda med en lille drejning i retning af det groteske, hvor definitionen af det groteske, det er, hvis de her planteornamenter iblandes menneske- og dyrefigurer. Og Brandes skriver, her kommer lige først et eksempel på sådan en groteske, hvor vi har både det ornamentale og menneske- og dyrefigurer. Og Brandes skriver, mens eventyrdækningen således altid holdes sammen af en idé, kan den med hensyn til form sammenlignes med de fantastiske dekorationsmalerier, i hvilke ejendommeligt stiliserede planter, livfulde blomster, duer, påfugle og menneskeskikkelser slynger sig sammen og går over i hver andre. Så meget underligere er det af Brandes, de gange, hvor han eksplicit bruger ordet arabesk i portrættet af Andersen, der bruger han det med negativ ladning. Men det skyldes nok, at Brandes sådan i øvrigt havde et meget forbeholdent forhold til romantikken. En passage fra en af Andersens forholdsvis tidlige eventyr, nemlig Paradisets have fra 1839, kan læses som en forbilledlig, bogstavelig illustration af den form for æstetik, som Brandes omtaler i det her citat. Der er en prins, der lige er ankommet til Paradisets have, og det, som han konfronteres med der, det beskrives sådan her. Var det palmetræer eller kæmpestore vandplanter har groet, så saftige og store træer havde prinsen aldrig før set. I lange kranse hang der de forunderligste slyngplanter, som det kun findes afbildet med farver og guld på randen af de gamle helgenbøger, eller sno sig der gennem begyndelsesbogstaverne. Det var de sælsomste sammensætninger af fugle, blomster og snørkler. I græsset tæt ved stod en flok påfugle med udbredte strålende haler. Jo, det var rigtig nok så. Nej, da prinsen rørte ved dem, mærkede han, at det var ikke dyr, men planter. Det var de store skrabber, der her strålede som påfuglens dejlige hale. Så her har vi netop sådanne arabesk groteske blandformer, planter, der blandes med dyreskikkelser, endda så man kan komme i tvivl eller tage fejl af, hvad der er hvad, og tage planterne for de dyr fugle. Oven i købet får vi også en henvisning til litteratur i form af gamle helgenbøger. Passagen er placeret i Paradisets have, som hvad jeg ville kalde for et arabesk vandmærke. Sådan nogle arabeske vandmærker finder man ofte i tekster, som tilhører, hvad man faktisk kan betegne som en arabesk tradition i litteraturen, som Søren Ulrik Thomsen også skriver sig ind i med det skabtes vaklen, hvor han kalder digtene for arabesker. Man kan også finde sådan et vandmærke i en af Andersens meget sene eventyr eller historie, Hønsegretes familie fra 1869. I denne her historie, der gentages motiver fra snedronningen tilbage fra 1845, men de gentages på en ruinøs måde, forfalder dekadence af temaer i den historie. Så det er derfor passende, at det arabeske vandmærke, man kan finde i Hønsegretes familie, er helt anderledes tonet end det, som jeg fremhævede i Paradisets have. I Hønsegretes familie så ser det sådan her ud. I stuerne hang spindelvæv, sort og tungt af støv. Haven vokste som den ville. Humleranker og snærler snoede et net mellem træer og buske. Skarntyde og nælle tog til i vækst og kræfter. Hvor snærler jo endda kan lyde tæt på snørkler. Så det arabeske vandmærke her, det er jo ikke foranderligt, eller forunderligt og farvestrålende. Det er præget af støv og forfald og destruktiv planløshed. Jeg vil give et par eksempler mere på modsætningsfyldte arabeske relationer mellem eventyrhistorier af H.C. Andersen. Først et, som angår eventyrhistorier, der ligger meget tæt på hinanden i tid. Det drejer sig om klokken fra 1845 og skyggen fra 1847.
Det er jo to historier, som Brandes fremhæver som H.C. Andersens to ypperste i det omtalte portræt. Klokken beskriver et regulært udskilningsløb, hvor det kun er to personer, en kongesøn og en fattig dreng. Det er jo igen to yderpoler, to ekstremer. Det er kun de to, der når frem til den kilde, hvorfra man har hørt en forunderlig klokkelyd. Det sker i historiens slutscene, hvor alting går op i en højere enhed på den bedste universalromantiske vis. Og det lyder sådan her. Det er et lidt langt citat. Den hele natur var en stor hellig kirke, hvor i træer og svævende skyer var pillerne, blomster og græs, det vævede fløjlsklæde og himlen selv, den store kuppel. Deroppe slukkedes de røde farver, i det solen forsvandt, men millioner stjerner tændtes. Millioner diamantlamper skinnede da, og kongesønnen bredte sine arme ud mod himlen, mod havet og skoven. Og i det samme, fra den højre sidegang, kom med de korte ærmer og med træsko den fattige konfirmand. Han var der, lige så tidlig, kommet der af sin vej. Og de løb hinanden i møde og holdt hinanden i hænderne i naturens og poesiens store kirke, og over dem hang den usynlige, hellige klokke. Salige ånder svævede i dans om den til et jublende halleluja. Der er faktisk nogle diskrete, ironiske markeringer undervejs i klokken, men de har ikke en karakter, som man kommer alvorligt i tvivl om, hvorvidt denne her universalromantiske slutning skal tages alvorligt. Skyggen til gengæld, som altså er skrevet bare to år senere, den handler om en verdensfjern og livsuduelig lært mand, som bliver løsrevet fra sin skygge, da han sender den på en mission for at finde ud af, hvem der holder til over hos genboen, hvor han har hørt noget smuk musik og måske set en smuk kvindeskikkelse. Så han sender skyggen afsted på den mission. Skyggen er, det skal også med, i endnu højere grad og i mere dæmonisk forstand, en rendyrket opportunist som Lille Claus eller som Klods Hans eller som soldaten i fyrtøjet. Og skyggen han sørger ved slutningen i historien for, at den lærte mand bliver henrettet. Men før det, da de genoptager deres relation, det sker, da skyggen aflægger den lærte mand en visit. Skyggen kan så fortælle, at det var selveste poesien, der holdt til over hos genboen. Selvom skyggen så må indrømme, at den kommer altså ikke længere ind end til forgemarket. Men den lærte mand, som blandt andet skriver om æstetik, bliver fyr og flamme, da han hører, at det var selveste poesien, der holdt til derovre. Så han vil selvfølgelig høre, hvad skyggen har set og oplevet af vidunderlige ting derovre. Men han stiller skyggen en masse spørgsmål. Det eneste skyggen svarer er, jeg så alt, eller jeg ved alting, og det bliver den lærte mand jo ikke klogere af. Alt kommer virkelig ud på intet i det tilfælde. I stedet så kommer alle den lærte mands spørgsmål til at tage sig ud som rungende klichéer. Et af spørgsmålene lyder sådan her. Hvorledes så der ud i det inderste sale, spurgte den lærte mand. Var der som i den friske skov? Var der som i en hellig kirke? Var salene som den stjerneklare himmel, når man står på de høje bjerge? Så her er vi altså bare to år senere end klokken. Men i kraft af denne her sammenligning, så fremstår den universalromantiske slutning på klokken jo pludselig som en rungende kliché, som sagt. Naturen sammenlignes igen med en kirke, og der er stjerner på himlen, som man kan besigtige, hvis man bevæger sig opad heroppe af de høje bjerge. Det siger sig selv, at Andersen jo ikke er gået fra at være overbevist universalromantiker til illusionsløs modernist eller præmodernist på bare to år. Der er også gået illusionsløse eventyrhistorier forud for klokken. Man får næsten lyst til at pege på fyrtøjet igen. Mens mere harmonisøgende tekster følger efter skyggen. Så der er tale om to bevægelige, modsatrettede positioner, som afprøves og spilles ud mod hinanden undervejs gennem hele forfatterskabet. Til slut vil jeg komme med et eksempel med to tekster, der markerer tidsmæssige yderpoler i forfatterskabet. Eksemplet kan formuleres ganske kort. Det drejer sig om på den ene side om Andersens lokale københavnske gennembrudstekst fra 1829, og den hedder Fodrejse fra Holmens Kanal til Østpynten af Amager. Der taler om en tekst af en længde som en kortroman, men den er svær at genrebestemme, da den består af
tabloer, der kun er noget tørftigt, kittet sammen af en stort set fraværende handling. Så arabesk vil måske være den bedste genrebetegnelse, man kan give for fodrejse, som man plejer at kalde den kort. I et af de her fantastiske tabloer, der indgår, der møder vi en digterkat og denne kats tante. Så kommer vi, hvis man så bevæger sig videre frem til en af Andersens aller sidste historier, nemlig Tante Tandpine fra 1872. Det er en historie, H.C. Andersen gerne vil placere som sit litterære testamente, så han placerede den sidst i sin sidste samling, hvad han vidste ville blive hans sidste samling. Tante Tandpine, der hører vi om en ung digter og vedkommendes tante. Så Tante Tandpine er en gentagelse og en udfoldelse af motivet, et sidemotiv i det her lokale gennembrudsværk med fodrejse tilbage fra 1829. Så på den baggrund må man virkelig sige, at eventyrene udgør et hele, og at det hele har arabeskens karakter.